For det. Kære venner, kære Helle, tusind tak for en rigtig god beretning. Som folketingskandidat, der tilbringer jeg af og til nogle tid nede foran Føtex i Kolding med gode socialdemokratiske argumenter og småkager ved hånden. Vi kollegenser, vi er gode folk, så det er ofte ganske hyggeligt, og folk vil gerne tale, særligt hvis de får en småkage. Men vi må erkende, og vi må se i øjnene, at der i øjeblikket skal lidt mere end argumenter, nemlig en småkage til for at få folk i tale. Der er nemlig opstået en tillidskløft imellem os socialdemokrater og vores vælgere. Det er ikke nemt at tale om, men det er nødvendigt, hvis vi skal vinde næste valg, og det skal vi. Den gode nyhed er, at tillidskløften kan overkommes. Det er min klare opfattelse, at de vælgere, der har forladt os, ikke er blevet blå overnight. Ej heller tror jeg, at de er blevet folkepartister. Men vejen tilbage er belagt med ærlig snak. Vores reformer har været hårde, men de virker. Man kan diskutere alt muligt i politik, men det er indiskutabelt, at Socialdemokraterne har bragt Danmark ud af krisen, at vi har fået væksten tilbage, og at danskerne igen er optimister. Vi skal være ærlige omkring vores reformer og vores resultater. Det står vi os ved. Danskerne kender os ikke som julemænd. De kender os som et parti, der er klar til at prioritere for dem, der har det sværest. Socialdemokraternes vigtigste opgave frem mod næste valg og i næste regeringsperiode bliver at sikre, at de, der har betalt den højeste pris for krisen, også er dem, der hurtigst mærker, at krisen er over. Samfundets vigtigste udfordring er stigende ulighed, stagnerende social mobilitet og pres på skabelsen af arbejdspladser på grund af globaliseringen. De udfordringer skal vi socialdemokrater adressere. Derfor har vi brug for at styrke folkeskolen, og vi har brug for at investere massivt i efteruddannelse, og vi har brug for at sikre, at infrastrukturen understøtter danske virksomheder. Det mener jeg i fremtiden er vigtigere end bidrag til privatskoler og et højt rentefradrag. Fortsat rigtig god kongres. Tak. Tak for det.